Hej og velkommen. Så. Her er den lille video, vi lige snakker lidt om, hvordan I kan gøre det bedre for os, sådan set, lidt. Ja, der er flere, der har spurgt om, hvordan de kunne støtte os. Så en af de ting, der er vigtig, som vi rigtig godt kan lide, I gør, og som der kan hjælpe os en hel del, det er faktisk at sørge for at give vores video likes. Ja. Det er ganske gratis. Ja. Det samme må I meget gerne skrive kommentarer til videoen også, da det også faktisk hjælper med at få videoerne promoveret, så der er endnu flere, der ser dem. Det er det samme med likesene. Det er simpelthen den måde, YouTube er bygget op på. Jo flere likes og kommentarer, der er på videoerne, jo større chance er der for, at den kommer ud til et bredere publikum. Ja. Der vil være der flere, der ser den. Så får vi nogle flere timer. Nogle timer. Og så kan vi... Så det er i hvert fald en rigtig god mulighed for, at man kan hjælpe os med at få videoen ud til nogle flere folk. Ja. Og vi kan også rigtig godt tænke os, at så efter om vi kan få nogle flere likes på nogle af vores videoer. Ja. Det må godt komme noget højere op. Og det er jo ganske gratis at like. Det er det. Det koster ingenting. Og man må meget gerne se os nogle af vores ældre videoer, fordi at jo flere ser det, det bedre er det også. Så det håber I, vi gør her. Ja. Nu er der mange af jer, der er vinterferie, så skal I alligevel ingenting lave. Så kan I få set nogle af alle de gamle videoer også, og så få givet dem nogle likes, og gerne nogle kommentarer også. Fordi det vi hjælper os med at få videoen ud til flere folk. Ja. Så der er endnu flere, der ser dem. Så. Og der er selvfølgelig også mulighed, hvis I læser nedenunder videoen her, der skriver vi også, hvordan man kan støtte os, hvis der er, man har lyst til at støtte os ellers. Det her. Så. Og også en af tingene, vi er ved at overveje for at få flere til at se på videoer, det er, at vi vil have lavet en Facebook-side. Så man kan følge os, ja. Så. Men det kan jo eventuelt skrive, hvad I synes om vi skal lave en fanside ind på Facebook. Ja. Så kan I skrive det i en kommentar her under videoen, jo. Hvad I siger til det. Ja. Mm-hmm. Så. Og så må vi lige se. Det er ikke noget, vi bare lige opretter i løbet af en halv time. Nej, vi skal lige finde ud af, hvordan vi gør. Så. Også for, hvad der skal lægges op på den side. Så. For det er også det kan blive en større opgave at vedligeholde den sådan side, nemlig. Så. Men der er nogle stykker, der har spurgt efter, så vi har tænkt på det. Så. Hvis I synes, det ville være en god idé, så skriv det i en kommentar her under videoen, hvad I synes. Ja. Og så vil vi kigge på her i løbet af forholdsvis kort tid, om det er noget, vi skal oprette. Jeg tror ikke, den bliver oprettet her i løbet af den måned her. Det er nok første gang i løbet af næste måned. Ja. Vi har lige lidt andre projekter her i løbet af februar her. Så. Men Var det det for i dag? Vi havde fået på tapet i dag. Så. Og så kan I selvfølgelig huske, at der kommer en live i næste søndag. Der er i hvert fald planen, vi vil lave en. Nej. Udenbart skal vi nemlig ikke noget søndag. Så der skulle vi have tid til at lave en. Nemlig. Så. Ideer til, live-video må I også meget gerne skrive hernede under, hvis der er nogen, der har nogle ideer til, hvad vi tager op der. Så. Men kan I have en rigtig god vinterferie, der har vinterferie nu her i næste uge. Så ses vi om en uge.